SME-instrumentet er at skabe finansielt grundlag for innovative vækstvirksomheder, som har et stort internationalt potentiale, og som på sigt kan blive de store kommende virksomheder med eksport og beskæftigelse, som kan sikre velstand i Europa. Explicit er en virksomhed, som beskæftiger sig med forskellige former for miljøovervågning ved brug af droner. Droneteknologi. Den applikation, som vi har med at gøre her, som vi har søgt SMV-instrumentet om, den handler om at overvåge skibstrafik ved hjælp af det, vi kalder snifferdroner. Droner, der er udrustet med gassensorer og kan måle på skibens røgfanger. Vi har udviklet en teknologi, som ved hjælp af højt tryk og høj temperatur kan omdanne plantematerialer som træ og halm og lignende til olie. Forudsætningen for at søge det her program, det er, at man er tæt på markedet, og man har en kundekontakt. Altså forstået på den måde, at man ved, hvem kunderne er, og man har også kan direkte i sin ansøgning beskrive, hvorfor kunderne ønsker denne her løsning og det her produkt. Det vigtigste at lægge vægt på i forhold til SMV-instrumentet, det er den europæiske udfordring, the European Challenge. Hvordan hænger det her sammen med den større europæiske dagsorden? Både i forhold til erhverv og miljø og samfund og den slags argumenter. Det internationale perspektiv, det er vigtigt. Så er det også vigtigt, at man kan argumentere for både, hvordan det her kommercielt har muligheder, og så selvfølgelig, hvordan det er innovativt. Det her, det skal være nyt, det skal have noget uniqueness over sig. Vi har fået de her fase 2-midler, fordi vi har en groundbreaking teknologi, der kan omdanne plantematerialer såsom træ til olie. Det er en teknologi, der er unik og beskyttet af ca. 60 patenter, og så rammer den lige midt i EU's agenda inden for transportbrændsler. Altså for at skrive en god ansøgning på 10 sider for fase 1 eller 30 sider på fase 2, så skal man være en god formidler. Og hvis man ikke er en god formidler, skal man finde nogen, som kan hjælpe en til at blive en god formidler. For en ansøgning, som er skrevet, som indeholder alt det rigtige, men som er svær at gå til, den vil sjældent komme igennem med en høj karakter. Når man laver sådan en fase 2 ansøgning, så er det for det første vigtigt, at man har en banebrydende teknologi, der matcher programmet. At den er udviklet til prototypen niveau og klar til kommercialisering. Det er vigtigt, at man har sin forretningsplan helt klart. Man kan søge 4 gange om året. Men man skal være klar over, at hvis man begynder at skrive sin ansøgning 14 dage før deadline, fordi man siger, at man kan hurtigt skrive 10 sider, så er det min erfaring, at så er chancen for at få penge meget begrænset. Man skal huske på, at det her det læses jo både af fagfolk og af generalister, eller forretningsfolk, skal vi sige det sådan. Det vil sige, at man skal både være i stand til at kunne fortælle den tekniske historie i det, hvorfor det her innovativt rent teknisk set, og så skal man også være i stand til at kunne forklare det sådan mere i lægmandstermer til forretningsfolk, hvorfor det her kommercielt også interessant. De nuværende evaluatorer, som vurderer projekterne, er ca. 1.500 mennesker fra hele Europa, som har vidt forskellige faglige kompetencer. Men hvis du skal sætte 4 mennesker sammen til at vurdere et meget snævert, selvom det er et vækstorienteret virksomhedsprojekt, så er sandsynligheden for, at alle 4 har forudsætninger for at forstå din terminologi, din teknik osv., den er meget ringe. Så du er nødt til at fange både ham, som har spidskompetencen og måske har været inde i det her felt de sidste 20 år, og så ham, som aldrig har hørt om det før. Programmet er mere prestigefyldt, end jeg havde regnet med på forhånd. Og vi har fået en større eksponering, end jeg havde regnet med. Blandt andet fra forskellige potentielle partnere og investorer. Og en sådan eksponering, den er nødvendig. Vores næste projektfase, den koster jo omegnen af 200 millioner kroner. Og derfor er det nødvendigt at få den eksponering. De virksomheder, det er jo relativt få, det er en 10-15% af alle dem, der søger. De vil jo, fordi det er en så konkurrencepræget udskillingsproces, de vil blive betragtet som de kommende vækstvirksomheder. Og det vil være de virksomheder, som investorerne kigger på, også i fremtiden.